så typisk for de her lidt halvhøje hækplanter, nu er det 420 bare rods. Det er, hvis det er lidt vindudsat område, så er det altså en god idé at få sat lidt støtte på i form af lidt trådopbinding. Og man kan sådan sætte en pæl her for hver meter til halvanden. Nu bruger jeg sådan nogle bambuspinde, fordi det holder ganske udmærket. Jeg bruger sådan en grøn 3 mm stoltråd, den er sådan plastikbelagt. Jeg synes faktisk, den er lidt pæn. Trækker tråden hen og lader den lige krydse igennem rækken af bøgehækplanter. Og så hen rundt om den næste stolpe. Sådan her. Og tilbage igen. Og så slutter den på samme måde, som jeg startede. Nu står hækplanterne rigtig, rigtig godt fast og kan tåle en hel del vind, uden at komme til at stå skævt. Danmarks største udvalg. Topkarakter på Trustpilot. Plantetorvet.dk. Danmarks største online havecenter.